Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Krio. Her er en super smart og lækker støvle. Den laver det her sorte, lækre skind, der lige er olieret lidt, så den er sådan lidt fedtet og rørvig. Meget, meget lækker blød. Den har jo fine detaljer med spænderen her på siden, men de har også en god lille ting, de kan. Man kan justere den, så den er strammet ind, som den er nu. Løsner man lidt, kan man faktisk få den til at give sig her ved benen, hvis man har lidt bredere ben. I forvejen rummer den godt, både i ben, men rummer også godt i bredden over vristen. Og så er den lidt stor i størrelsen. Nedunder har vi gummisåler, blød og fleksible at gå i. Og indvendigt er der mikrofiberfor. Lynlås på indersiden af støvlen. Støvlen er både smart til bukser, men helt sikkert også til en nederdel. Har lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.